Hej alle sammen. Jeg har lige en unboxing. Den kommer der også en mere med. Det gider jeg ikke sige med. Det her det er PS3 også. Wireless surround headset, ikke også? Ja. Lad os komme i gang med at åbne den. Der er plastik af. Hvad fanden var det? Ja. Nå, der er en fan. Åbne det her lort, du. Ja, så. Jeg har set en, hvordan man åbner. Nu kommer æggebakken. Er du sammen? Jeg har set en, når han unboxer. Så, der ser den ud. Den har jeg også. Den skal vi lave. Og så, der er jo rosan i den. Ved du hvad? Jeg havde set det. Så her er du. Der er fandme en. Det er det eneste, man kan se på. Og så Skal du nok ikke ødelægge det? Nej, heller ikke. Jeg ved, her Det er kraften med sølv, din spidser. sølv. Ja, ovenpå. Ja, det ser sgu da nice. Det er jo sgu da bare sagt. Jeg troede, det var sort. Så er der... Hvad vi skal gøre med den her? Ja, nu ramte du så pakken. Den kan vi bruge den nu. Så tager vi lige det her spidstik ud. Spidstik. Kom, Mathias! Ha? Okay. Du kæder dig. Han kæder dig. Der har vi sådan en her. Den lader vi lige væk. Den er meget vigtig. Den er meget vigtig. Det er jo det her, vi drejer. Vi tager lige det her på igen. Jo. Det er det samme USB-stik, som jeg har til mit headset. Ja, det er fint. Fint. Sådan der. Og så det her. Hvordan fanden får man det ud fra? Hvor man bare med den her. Og så hiver man her med. Det gør man så ikke. Jo. Hiv det nu bare af for helvede. Sådan der. Så kan vi lige sætte den her ud. Og vi kan også tage den ind. Så skal vi nok have den sådan her. Og prøv lige at se der. Og så er der noget med, man kan trykke her. Ja. Så kommer der en lys eller sådan noget. Det har jeg i hvert fald set en, eller så kan man trykke her. Den kan du tage op og ned, hvis det her det skal være bare sådan, man kun kan høre det lyd, eller helt op, så man bare kan høre gameplay, eller det, du spiller. Og man kan også bare have den i midten, men jeg tror, jeg vil have den mest på lyd. Ja, hvad er der mere her? Shit, der står noget her. Lader, tror jeg. Og Yep. hvad foregår det? Der står minimum og max. Når det er room, så prøver der på her. Der ser fandme godt. Det skal du have på dit, som dit billede på YouTube. Skal lige have dig. Ren sølv. Tager vi den her ind. Det er fandme nice. Og så tager vi også lige, så skal vi lægge den her ud. Han er virkelig lidt sur. Så kan se 3 logo der. Det er der også her. Og selvfølgelig er også pakken skal der også lige med. Wow. Den kan blive større. Prøv at se. Men jeg tror bare, jeg skal have en helt lille. Du er lille. Det skal være sådan her. Og den her kan man ikke trykke ind. Virtual surround kan man se af og fra. 0,7. Eller 1,7. Ja, men her står der virtual surround. I kan også se 1,7. Det kan I se lige der. Nu falder Og den pakken. her er også. Den kan du så Også satme godt. Den kan du så trykke ind. 7,1. Eller Hold da var det den kæft. her? Ja, det var den. Der står Jeg ved ikke, om I kan 7,1. høre den. Ups. Kan I høre det? Den siger sgu ikke noget. Det gør den. Nå. Jeg ved ikke, om I kan høre den. Det kan man i hvert fald, når man har